Kom på. Nu kommer de alle sammen døren, kørende kommer løbende. Prøv lige at se, hvad der sker. Ej, det er så flot, Katrine. Det er rigtig godt. Det var sjovt. Det er da helt umuligt. Det kommer bare op nede fra alle steder. Nej, det gør ikke noget. Jeg tror, nu har hun fået en god oplevelse. Ja. Så stopper vi. Okay.